pengecheck til kun 100 kroner. Du sparer også 50%. Se mange flere tilbud i avisen, som du har fået ind ad døren, eller på jysk.dk. På Gensyn Jysk til et godt tilbud. Trænger du også til en pause? Så kig forbi McDonald's og prøv den nye chicken McDonald's eller Winter Wonder. Endelig. En ny bog af Dan Brown. Den forsvundne art. Velkommen til Sport på Toren. I dag fokus på kvinder, der skal have taler i håndbold, men også med masser af fokus på cykling. TV2 Sporten hedder i dag de 3 bedste danske cykelryttere i 2009, og derfor sidder du, Vibeke Smedemann, klar til at tegne de 3 ryttere, der ender med